Hej derude, og velkommen til min vlog. Jeg hedder Simon. Det her det er dag 2 af min vlog, kan man sige. Eller vlog. Jeg kan ikke folk kalde for vlog, men det her det er jo ikke. Og som jeg sagde i min tidligere video, så er jeg arbejdsløs. Det vil sige, at jeg har brugt min tid på at søge job i øjeblikket og snakke med A-kasse og sådan nogle ting. Og foruden det, så arbejder jeg også med den her vlog. Min plan i dag, det var, at jeg ville lave det, man kalder for en endplate eller en endslate. Det er som simpelthen nogle videoer, hvor man kan trykke på den ene vej den anden vej og på rundt på video og sådan nogle ting. Og det er også gået meget fint det meste af dagen. Lige indtil jeg begyndte skulle til at videoredigere og lege med det, så har mit grafikkort i computeren gået ned og resettet rigtig mange gange. Og det har så gjort, at programmerne de er gået kolde, og den er genstartet og set noget blå skærm og sådan nogle ting, så det er mega frustrerende. Og sænker helt klart meget mit workflow i forhold til at komme i gang med at arbejde med det og få lavet noget. Min plan er helt klart også, at den her video kommer til at skal have det, lige meget hvad. Nu må jeg se, om jeg kan få den til at mig ret. Nu har jeg prøvet at ind og gøre så meget ved computeren, som jeg kan, ved at køre nogle forskellige virus-check, eventuelt eller malware-check for eksempel. Der var noget der kunne lave problemer, fordi det er ikke... Det, lige i dag har jeg mange problemer med den, men de andre dage har det sådan set gået meget fint. Jeg skal ikke bruge mig for meget. De forhold til den computer, jeg normalt bruger, så kan den her rent faktisk køre. Min den anden computer, jeg har, det er sådan en gammel en, jeg har haft siden 2010. Hvor den kører nærmest 100% på både RAM og CPU, det vil sige, at den er nærmest ubrugelig selv til at bruge Google. Så det er overhovedet ikke brugbart, når man skal lave videoredigering. Og den var også en af mine største undskyldninger for ikke at komme i gang. Så vi må se. Altså, hvis værst bliver værst, så må jeg videoredigere direkte på YouTubes skaberstudie. Det har noget editor der, hvor jeg så kan klippe den her video. Sådan, ud for nogle af de aftægte, de har lavet, det er faktisk mit fjerde tag. Ja, men jeg kan jo snakke om, hvordan er livet som arbejdsløs. Åh, det er kedeligt, for at sige det lige ud. Det her videoprojekt, det er noget af det, der holder mig kørende, for uden alt det der med at søge job og søge elevplads, som jeg sådan set helst vil have i PT, fordi jeg har et enkelt år tilbage i min læretid. Så er det selvfølgelig frustrerende, at man så ikke kan komme til at arbejde med tingene, fordi maskineriet ikke virker, men det er grafisk arbejde 101. Der er altid et eller andet problemer, hedder det. Hvis det ikke er det ene, så er det andet. Det værste ved at være arbejdsløs, og især med at arbejde hjemme, det er det der med, at jeg har ikke noget vågnet op til, i forhold til, at man skal nå et tog eller sådan nogle ting. Så der er ikke den der, så det er den der, man skal nå et eller andet specifikt. Det er et lille problem, for mig i hvert fald, fordi jeg kan godt lide kontorer og skoler og sådan nogle ting, hvor man skal hen fysisk og være der, fordi det er ligesom at have, det er ligesom at bruge Illustrator til logo i stedet for at bruge Paint. Det er det rigtige værktøj, og jeg har lidt på samme måde sådan med arbejdspladser, og, eller i hvert fald være på et kontor og arbejde. Det er sådan, det er et miljø, som man siger, det er et arbejdsmiljø. Så for mig, der virker det bedste, at jeg har det der specifikke arbejdsmiljø, hvor jeg ved, det her, hvor jeg skal arbejde. Ligesom man siger med soveværelset, det her, hvor man skal sove, og stue, det der, man måske bruger til at slappe af, og se tv, og køkkenet, det der, man laver mad. Ja, det er nok en lang måde at sige, at jeg godt kan lide båse, på den måde, og labels i forhold til, hvad er hvad, og hvad hører til hvad. Så det er lidt svært for mig, det der med, at mit hus, det er også lidt min arbejdsplads i øjeblikket og sådan nogle ting, også fordi jeg... Som sagt, jeg har sendt en masse ting til min fagforening, som jeg ikke har fået svar på endnu, fordi der kan gå op til 5 dage, før jeg kigger papirerne igennem og sådan nogle ting. Så det er sådan lidt... Det er ikke frustrerende, men... Jo, det er også frustrerende, men det er sådan lidt... Det er lidt det der ukendte. Det er ikke et problem i øjeblikket, fordi jeg har heldigvis lavet noget opsparing, mens jeg var i lære. Lidt kom af, at jeg mistede min lejlighed et halvt års tid. Så gjorde jeg, at jeg ikke skulle betale husleje i cirka et halvt år. Så det var en rigtig, rigtig god måde for mig at lave noget opsparing. Hvilket jeg kan anbefale, man gør. Altså ikke miste sin lejlighed, men lave en opsparing. For det giver noget sikkerhed. Det var også det, der gjorde det at ture, tage det spring, jeg har gjort med at
at sige fra der, hvor jeg var, hvor at det ikke var et godt sted for mig at være. Rent mentalt. Og det lå hen i, at det var ikke så meget mit interesseområde, det jeg arbejdede med. Og arbejdsmiljøet, det var heller ikke for mig helt super. Jeg er rigtig glad for for de to direktører, jeg havde. Jeg synes, de er fantastiske mennesker. Og især bogforlagsdirektøren var jeg glad for, fordi han var sådan meget inspirerende og bare observere sådan nogle ting. Han er meget god til at komme med gode idéer. Og det er lidt det, jeg også kan se mig selv i, det der med at jeg synes, det er meget sjovt at finde på idéer og sådan nogle ting. Så det var lidt inspirerende at se, hvordan han lige kunne hive en ny idé ud af hatten på nærmest en tid. Ja, men altså, grunden til, at jeg også valgte fra og tog det spring med at sige op derfra, det var, at altså for det første, jeg havde en opsparing, det vil sige, jeg havde noget økonomisk backup, som jeg ikke har haft. Og så har jeg haft en dårlig mavefornemmelse i, jeg var der halvanden år, og det sidste års tid, der har jeg haft en virkelig, virkelig dårlig mavefornemmelse, og jeg kunne mærke, det tog på mig psykisk og fysisk. Og jeg begyndte at føle mig mindre og mindre som et menneske, hvis det giver nogen mening for nogen. Og det hele den der med, at også de begynder at gå over noget stress samtidig, så jeg har svært, jeg er sådan en type, der har svært ved at give slip på mit arbejde. Eller som en uddannelseschef, som siger, at jeg er god til at tage livet til mig. Så lige meget hvad det er, så tager jeg det til mig, og jeg har svært ved at give slip på det igen. Hvilket er også noget, jeg arbejder med. Og det gjorde jeg også lidt der med at prøve lidt at sige, så nu er jeg ikke på arbejde, nu slipper jeg, og sådan lidt, men det hang sådan stadigvæk lidt i baghovedet og sådan nogle ting, fordi jeg har lidt svært ved at sige, bum, færdig. Og det ligger nok også i, at jeg er dårlig til at komme ud og besøge venner, og opsøge venner, kan man sige. Jeg er blevet hurtigt til at falde far, når jeg er blevet inviteret til ting. Meget ligger i, at det er den der sådan, skal man ud af døren, og så får man ham ikke lyst alligevel, og sådan lidt, sådan nogle åndssvage, dumme ting. Jeg var lige ved at gøre det samme her forrige weekend, hvor jeg var til en ekskærestes 27 år fødselsdag, som hun kalder det. Hvor jeg godt kunne mærke, at jeg var nede og købe gave til hende, at mit hjerne begyndte igen med den der med, så skal jeg ud, det er så besværligt, og skal jeg afsted, og sådan nogle ting. Men jeg kom heldigvis afsted, og ret glad for, at jeg gjorde det, fordi det var rart for mig at være ude blandt mennesker, og snakke med folk, og hygge mig, og selvfølgelig drikke en lille smule alkohol. Ikke så meget, som jeg har gjort i fortiden, eller hvad man kan sige. Men jeg fik hygget mig, kan man sige, og det var rart at komme afsted. Også selvom det er, der begyndte selvfølgelig at komme den der med økonomien nu henover, med at sige, har vi gaver, og sådan, det havde selvfølgelig, det havde også helt klart en effekt på, at hvor dyr den gave til hende, den rent faktisk blev, men hun var glad for den, også fordi det var noget, der passede til hendes interesser, kan man sige. Og jeg fik lavet noget sjov ved den. Jeg havde købt sådan en happy birthday kæde, jeg tror det kostede 40 kroner eller sådan noget ting. Sammen med gaven, der sådan en gavekort til den, og biograf tur for to. Og så havde jeg sat strøm til den og tændt den, og så havde jeg pakket den ned i en kasse, jeg havde. Så når hun åbnede den, så var der lys i, og det første, hun sagde, det var sådan, Simon, hvorfor lyser den her? Fordi jeg modede mig var meget sjov med, fordi der var lidt Pulp Fiction-agtigt med, at der var kommet noget lys op af en kasse. Så det havde jeg mig meget, havde det meget sjovt med. Men ja, jeg skal mere ud. Det er nærmest et nytårsforsæt, jeg er i gang med her, bare lang tid før nytår. Jeg skal opsøge folk noget mere i hvert fald, eller bare kontakte folk noget mere. Jeg behøver måske ikke rigtig sådan besøge dem, bare skrive til dem en gang, men lige snakke med dem hurtigt, enten over noget tekst til at starte med. Og så måske begynde med at invitere folk hjem. Det er også meget atypisk ting for mig. Øh,
Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg er ikke rigtig. Jo, det er selvfølgelig noget, der er helt kørt tilbage fra barndommen, da jeg stadig boede hjemme. Der opsøgte jeg meget, meget sjældent mine venner, og de blev heller ikke meget, undskyld, inviteret mig nok heller ikke specielt meget hjem dengang. Så det er sådan en, det er en vane, der ligger helt tilbage fra 90'erne, sådan set jo. Jeg vil være en gammel mand. Så det er et gammelt trick, jeg skal bryde, kan man sige. Og det er lidt svært, synes jeg. Men jeg kan mærke, at det vil være godt for mig at begynde på også noget så simpelt som at gøre ting alene, som at for eksempel tage biografen alene, har jeg overvejet lang tid at gøre. Fordi det er lang tid siden, jeg har været biografen. Det er sådan, at jeg skal lidt altid have undskyldning med, at jeg skal have nogen med. Hvilket er noget pis, fordi hvis man gerne vil se en film, så kan man bare gå ned og se filmen. Man behøver ikke at have nogen med, selvom det måske er hyggeligere. Men nogle gange så kan det også være hyggeligere og bedre at se en film alene, fordi så kan man sidde og nyde den i stillhed, og man kan observere den, og man kan sådan tage det helt ud, uden du måske bliver forstyrret af snak. Så der er sådan, der er positive og negative ved det hele, ikke? Så ja. Ja. Jeg tror, jeg vil slutte her allerede. Bare fordi ellers bare vil komme til at snakke om alt muligt mærkeligt og køre rundgang. Hvilket nok bliver et tema. Hvad er mit? Jeg kan slutte lidt af med at fortælle mine tanker med den her vlog kommer til at være. Jeg planlægger lidt og lave lidt mere gimmick i den, især når jeg bliver lidt hurtigere til at redigere i. Nu er jeg gået i gang med at bruge Premiere Pro i stedet for After Effects. Det ved jeg, en speciel veninde i hvert fald har, hun vil være glad for, at jeg begynder på. Fordi hun brokker sig ret tit over, at jeg bruger After Effects til alt, og i stedet for Premiere. Så når jeg bliver lidt hurtigere til at bruge det program igen, og jeg kigger det på det allerede i dag, og det begynder at være lidt. Det er sådan, det er helt vigtigt, de ting jeg kan, og det er faktisk hurtigere og lidt mindre tungt at arbejde i, så det er meget fint. Så når jeg bliver lidt hurtigere til det, så regner jeg med, at jeg begynder at komme lidt mere af min humor ind i den her vlog, mere visuelt. Jeg har allerede haft nogle idéer i hovedet til, hvad man kunne lave af noget B-materiale, som man kalder det. Og nogle klipvægt-ting og sådan noget. Bare så det er lidt mere spændende end mig, der sidder og kigger ind i kameraet og snakker til dig. Så det er lidt den plan, der sådan, så det passer smukker med, at jeg gerne vil lave noget lidt mere videoer, der måske gerne mere humor hen i sig, og sådan nogle ting og sketches og sådan noget, at det begynder at blive en integreret del af den her vlog. Så ja, det er sådan lidt det, jeg regner med, at min mål skal være, så den her vlog kommer til at være et lille eksperiment, som de fleste vlog snart er til at starte med, tænker jeg. Så, men ja. Hvor ofte jeg kommer til at udgive, jeg ved ikke om det bliver en daglig ting, eller om det bliver noget hver anden dag ting. Som du lagt mærke til, så gav jeg ikke noget i weekenden. Mere fordi jeg tænker, så har man lige noget at spacere henover. Så det kan godt være, at det bliver noget her i hverdagen, hvor der lige kommer en video om dagen, tænker jeg måske. Så det er sådan lidt, jo, jeg tænker, jo, vi kan prøve lige at starte med en video om dagen, så må jeg se, om det bliver for meget, og hvis jeg ikke har noget at sige, så må jeg bare sidde og stige ind i kameraet i, det skal have været 14 minutter, 20 minutter, så, nej, vi må hellere slutte af her. Tak fordi du kiggede med, og så håber du får en mega fed dag.